Det er vel morgens nu. Ja. Tror du ikke, det er morgens nu? Jo. Hvor er du hen? Hey. Hvor er du hen? Hvor er lidt fis. Ej, jeg gør det altid. Hvad gør du? Holder fingeren på kameraet. Det er jeg så god til. Du er lige så godt holder, så du ikke skal vække alle sammen, når de skal sove. Babse, babse. Babse, babse, man kan nå. Tisse. Nå. Jeg kan ikke styre det hele. Har du problemer? Kan du lige hive stykker? Så. Ikke jok oven i det. Hvem spiser mine bukser? Hvad? Hvem spiser mine bukser? Hej. Hej, Albert. Kom. Hej, Albert. Kom. Hej. Skal du blive? Ja, skal du blive det her? Klip i tænderne. For en tog. Det er en lille bandit. Hej. Jeg tror på en hylde har overtaget det. Nu med lyd. Bok. Jeg tager lige din hale. Brunhilde. Ja. Man kan godt Der var vand i den skål der. man kommer til at dyppe hele næsen. Hvad så? Hvad siger du? Jo. To mysmaskiner der. To mysmaskiner. Okay. Det var godt. Det er den anden. Ej, jeg vil ud. Hvad så? Nå, vil du ikke med? Nej. Nå. Jeg bruger en hel det. Hej, Elvira. Hvad er det, Elvira? Ja. Og hvem er vi her?
Ella. Ella? Ikke? Hej, Ella. Ja. Hej. Og jeg tror, det er Albert. Så har du Albert der. Jeg tror det. Du må jo kigge efter. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke. Jo. Er det Albert? Jo. Det var Albert. Lille Albert. Hej. Jeg vil ikke. Jeg er halvt for travlt. Der har du en lille fis. Det er meget. En lille Lola. Den lille skønne. Hvor? Rundt. Ja. Det var Kom, lille, mor. lille Lola. Ja, er du med? Og mor må lige. Banditter, det I kommer til at hyle og skrige på et tidspunkt, når I rigtig får tænder ud. Ja. Hvad er det der? Bunker. Gummi. Ja, det er dit eget ben. Ja, du bider i vist ben her. Ja, du er i Alberts ben. Nej, det var ikke Albert. Hov. Ja. Nu tror jeg, han er med deroppe. Ja, jo, det er Elvira, der ligger der og skjætter til. Tøsekamp, ja. Hej. Det er ikke til at filme sort hund på sort bukser. Nej, Det er ikke til. det er til Elvira. Hej. De er helt stille, når man tager dem op, hva'?